Repetitioner er noget af det allervigtigste for en sanger. Det handler om at få et parti ind under huden, og det, der har vi brug for akkompagnement. Det er der, vi forbereder rollerne, og repetitørerne er vores sparringspartnere, som ligesom er der, før vi møder orkestret og dirigenten. Vi arbejder på mange planer med de her repetitører. Med sprog, med frasering, med udtryk. Ja, selvfølgelig også bare at få rytmerne og tonerne på plads. Nogle gange går jeg i gang et år før med repetitioner, og andre gange er det måske et halvt år før, afhængig af hvor teknisk svært det er, og hvor langt det er, og hvor nyt det er partiet. Det der med at synge et parti ind i kroppen er meget vigtigt for en sanger, fordi der er så meget andet at tænke på senere. Alt det på scenen, medspillerne, lyset, dirigenten, props og ens kostyme. Det skal ligesom sidde på ryggraden, og det er noget af det, vi arbejder med, når vi arbejder det ind med pianisterne, med repetitørerne.